Jeg sidder på en stol. Jeg er en byrde. Jeg sidder på en stol. Jeg er en byrde. Jeg sidder på en stol. Jeg er en byrde. Jeg sidder på en stol. Jeg er en byrde. Jeg sidder på en stol. Jeg er en byrde. Jeg har en stol på mit hoved. Jeg bærer en byrde. Jeg har en stol på mit hoved. Jeg bærer en byrde. Jeg har en stol på mit hoved. Jeg bærer en byrde. Jeg har en stol på mit hoved. Jeg bærer en byrde. Jeg har en stol på mit hoved. Jeg bærer en byrde. Jeg sidder med mine arme ud i luften. Jeg er et offer. Jeg sidder med mine arme ud i luften. Jeg er et offer. Jeg sidder med mine arme ud i luften. Jeg er et offer. Jeg sidder med mine arme ud i luften. Jeg er et offer. Jeg ligger med mine ben på en stol. Jeg er social. Jeg ligger med mine ben på en stol. Jeg er social. Jeg ligger med mine ben på en stol. Jeg er social. Jeg ligger med mine ben på en stol. Jeg er social. Jeg ligger med mine ben på en stol. Jeg er social. Nu vil jeg lave en performance med en tommelstok. Dette er en trekant. Dette er en firkant. Dette er et hus. Dette er et villakvarter. Dette er et vindue. Dette er et hus. Nærmere betegnet det hus, godnatmand Økseskaft ser over på, da han ser ud gennem det før omtalte vindue. Dette er en dør. Nærmere betegnet den dør, godnatmand Økseskaft går igennem. Dette er den vej, godnatmand Økseskaft går. Dette er grantræet. Dette er lyden af en gren, der klapper mod en mur.
Dette er en trappe. Nærmere betegnet den trappe, godnatmanden økseskaft går op ad. Dette er en vinge, godnatmanden økseskaft sætter på sin ryg. Dette er en anden vinge, godnatmanden økseskaft sætter på sin ryg. Dette er afgrunden, godnatmanden økseskaft ser ned i. Dette er bunden af afgrunden. Dette er lyden af erkendelsen af, at godnatmanden økseskaft ikke kan flyve. Jeg er et menneske. Jeg er et menneske. Hvis jeg var en spand, ville jeg være en tom spand. Hvis jeg var en spand, ville jeg være en tom spand. Hvis jeg var en spand, ville jeg være en tom spand. Hvis jeg var en spand, ville jeg være en tom spand. Hvis jeg var en spand, ville jeg være en tom spand. Hvis jeg var en spand, ville jeg være en tom spand. Hvis jeg var en spand, ville jeg være en tom spand. Hvis jeg var en spand, ville jeg være en tom spand. Evolution. Ondskab. Kompromis. Kompromis. KDSMHD. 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 Tom.
nu vil jeg lave en performance, der hedder Jeg sidder på mine knæ. Jeg sidder på mine knæ, men det skal se ud som om, jeg står i et hul. Jeg har sat en bog på mit hoved, men det skal se ud som om, der er et tag på mit hoved. Jeg har munden vidt åben, men det skal se ud som om, der er et hul i mig. Jeg er et menneske, men jeg skal forestille at være et fuglehus, der sidder på en stolpe. Jeg er et fuglehus, men jeg skal forestille at være et menneske, der skriger om hjælp, fordi jeg sidder fast i et hul. Jeg er et fuglehus, men jeg skal forestille at være et menneske, der skriger om hjælp. Jeg er et fuglehus, men jeg skal forestille at være et menneske, der taler for meget om for lidt. Nu vil jeg lave en performance med tre sodavand. Jeg inkluderer. Jeg ekskluderer. Jeg inkluderer. Jeg ekskluderer. Jeg vil sige, jeg ville gerne have haft, at det skulle være en grøn sodavand, men så ligesom var sådan reguleringslys, rød, gul, grøn. Men man kan ikke få de grønne mere, det hørte jeg i går, fordi man åbenbart kan få damp af at drikke de grønne sodavand. Så derfor blev det altså en Sprite her. Det var meningen, at det skulle være grøn, men jeg inkluderer. Jeg ekskluderer. Og nu vil jeg lave den sidste performance, og det er med en plastik. Nu kan jeg ingenting se. Nu kan jeg se. Nu kan jeg igen ingenting se. Nu kan jeg godt se, at jeg er lidt fjollet. Tak.